Der er masser af kartofler, selleri og rødkål hos gårdbutikken Søborggård. Jamen, det er en god kvalitet, og det er friske varer. Peter Hartvig har drevet gårdbutikken siden 1997 og har det sidste år også solgt frugt og grøntkasser. Vi har jo vores egen produktion her, som vi afsætter i vores egen gårdbutik, og det kan samtidig være lidt svært at dimensionere produktionen til sådan en afsætning. Så indimellem har vi overskud af et eller andet, og så er det meget rart at kunne putte i nogle kasser og få noget ekstra afsætning på den måde. Peter Hartvig er godt klar over, at der er hård konkurrence på grøntsagsmarkedet, men det bekymrer ham ikke. Jeg har da meget svært ved at følge med til de priser, man kan handle i discountmarkederne i dag, så vi konkurrerer ikke på pris. Det her det får nok sådan lidt mere personligt præg, at vi står den måde, vi pakker kasserne på, det skal også have sådan et æstetisk udtryk og se flot ud. Det er ikke bare noget med at kylde en masse grøntsager ned. En af de ting, der findes i kassen, er noget, man ellers ikke ser på denne årstid. Ja, men vi har jo stadig nye kartofler. Vi sætter kartofler flere gange i løbet af sommeren, så dem vi tager op nu, det er også at betragte som nye kartofler. Peter Hartvig håber, at han kan have sine kartofler lidt endnu. Det kommer jo an på, hvornår frosten kommer. Nu har vi jo haft nattefrost et par gange. Heldigvis er det ikke gået så langt ned i jorden, men bare et par grader lavere, så er det slut.